så vil jeg selv sige noget. Kan I høre mig? Det går godt igennem, ikke, på den her? Godt. Jeg vil tale om livsoplevelse. Og hvad hedder det? Meget af det, som jeg læser af Martinus, det hører jeg faktisk på USB-stik, når jeg kører rundt i fremmede lande. Og jeg havde sådan et USB-stik, der lå et sted, men det, jeg har faktisk alt, hvad Martinus har skrevet mere eller mindre på et USB-stik. Og det hører jeg i Tyskland og Spanien og alle mulige steder. Jeg kører på mange veje nede på motorvejen, og så kan jeg sidde og høre foredrag efter foredrag, bog efter bog. Og det er meget interessant. Her står jeg med en originalbog, en førstegangsudgave, af den fra min egen personlige, vil jeg lige sige. Det er ikke nogen, vi sælger, kunne aldrig drømme om at sælge dem, eller give dem væk eller noget som helst. Det er min egen personlige fra gamle dage. Og vi har herovre til siden, der har vi de udgaver, som instituttet, vi forhandler for instituttet, hvor originalen er indvendig. Omslaget er så lavet lidt om, navnet har fået en anden klang osv., men indvendig er det den ægte vare. Vi sælger kun den ægte vare. Og det er også det, der står hernede. Og vi har flere af dem. Hvis I har lyst til at købe livets bog til 1.777 kroner, så er det kostpris. Og så står det hernede. Der, vi har fire sæt her tilbage. Men nu skal jeg fortælle om livsoplevelse. Det har jo været en oplevelse og hele den historie, men det har vi lagt bag os. Det er fortiden, og det kan vi ikke ændre på. Og vi lever jo, vi kan heller ikke ændre på fremtiden. Den er ikke kommet endnu, så vi kan kun gøre noget ved nutiden, nuet. Vi lever i det evige nu. Og så tænkte jeg, det med livsoplevelse. Der har Martinus jo lavet et foredrag, der hedder Livsoplevelse fra 1968 og sådan, og det er ikke skrevet ned. Men så kom jeg lige i tanke om sidste dag, efter vi havde haft alt det i familien med begravelser og alt det, vi var ret optaget med alt muligt, så kom jeg lige i tanke om, at han starter jo simpelthen livets bog med at skrive om livets oplevelse. Og det var ved at læse et lille stykke op fra jer. Det er faktisk de første fire linjer, han skriver. Og det gik først op for mig i går, for skal jeg være helt ærlig. Og jeg ved faktisk, det er noget, Ejner Hjort har fortalt mig, der sidder deroppe, Ejner Hjort fra Aalborg, der drog en studierevy i Aalborg. Han fortalte mig, at man på Esperanto havde diskuteret ordet livets oplevelse på Esperanto. Man havde lavet en stor tyk bog engang, og der var en af de meget, meget dygtige esperantister. Fortolkningen af ordet livets oplevelse havde han fået ham til at sagt, hvis ikke det blev oversat på den og den måde, så kunne de godt slette hans navn fra livet, fra den der Esperanto-bog, fra den ordbog, eller hvad det var. Han hedder Preben Bakker. Han er en meget konsekvent mand, og han har skrevet mange artikler her. Han er meget sandhedssøgende. Hvis ikke vi bliver beskrevet på den måde, så er han out of the game. Så vi har nogle konsekvente personer på holdet. Men her vil jeg lige læse et par hapser op af livets bog af Martinus af mesteren selv. Ikke? Hvad skriver han egentlig om livets oplevelse? Fordi det er jo, inden jeg kommer til det, vil jeg sige, livets oplevelse, det er jo meget forskelligt fra alle os 7-8 milliarder mennesker, eller hvor mange vi er på jorden. Vi har alle mulige oplevelser af livet. Der er alle mulige tænkelige oplevelser af livet. Og det vil sige, at vi ser livet alle sammen med helt forskellige briller, alle sammen. Så derfor, men det vil sige, for nu vil jeg lige læse, hvad Martinus selv skriver. Han starter simpelthen med at skrive, et hvert, det er stykke 1 i livets bog, der skriver han, et hvert levende væsen, der kommer til verden, ligegyldigt hvad enten det hører ind under det væsenssamfund, vi kalder den jordiske menneskehed, eller det hører ind under de former for liv, der ytrer sig gennem det, vi er vant til at opfatte som dyr, planter, mineralier, er alle uden undtagelse genstand for livets oplevelse. Det er den første oplysning, han giver os overhovedet, at vi selv stenene oplever, mineralerne oplever, mineralierne oplever. Og så skriver han lidt videre, hvorfor skal vi starte hans bog med det her? Det er jo ret interessant. Så det her, livets oplevelse er for Martinus meget vigtig. Så skriver han videre i stykke 2. Første, altså stykke 1, fylder kun 5 linjer. Stykke 2. Da livets oplevelse kun kan eksistere i form af en vekselvirkning mellem to former for energi, nemlig den fra universet i form af vores omgivelser, og den fra vores eget indre i form af vores manifestation, udgående energi, og denne vekselvirkning i form af livets oplevelse netop er identisk med skabelsen af vores tilværelse, vil det være klart indlysende, at vi hver især udgør en ikke ringe faktor i denne skabelsen af vores skæbne, i særdeleshed, fordi vi inden for et vist område netop er i besiddelse af en såkaldt fri vilje. Så kommer han ind på det der med den fri vilje, hvor meget fri vilje vi har. Og der kommer han så ind i stykke 3 på.
Den frie vilje har vi i det omfang, vi har viden, vi har erfaringer. Og han siger et andet sted i et foredrag, at viljen, det er, nu skal jeg lige tænke mig godt om, det er, han laver en historie med, at du sidder på et skib og styrer det. Kompasset, det er dine erfaringer, men viljen, det er den måde, du rykker i roret. Så du har så en vis fri vilje. Vi har jo ikke ubegrænset fri vilje, før vi har kosmisk bevidsthed. Og vi, det er også det, Martinus fortæller. Vi er alle sammen under skabelse. Der er ikke nogen af os, der er perfekte, så vi skal ikke sidde her i salen. Så havde vi jo kosmisk bevidsthed og var langt foran et eller andet sted. Men vi er jo alle sammen under skabelse. Vi er ikke færdigskabt. Det er også som nogle af foredragsholderne har sagt i dag. Der er jo en guddommelig plan, som Kammer nævnte, og flere andre nævnte. Der er jo Gud, og Tony også, tror jeg. Der er en guddommelig plan med det hele, og når vi åbner aviserne og alt det her, og fjernsynet, så bliver vi helt forfærdet over, hvad der sker. Altså, det bliver værre og værre, det eskalerer. Men så ved vi, så må vi lige tænke på, Martinus har jo et symbol, vi har det ikke med her, men det hedder den guddommelige verdensplan. Og det kører jo fuldstændig ligesom et schweizerur. Det er jo fuldstændig, det er planmæssigt alt sammen, og det som også flere har kommet ind på her, og det er rigtig godt, at vi er kommet ind på det i foredragene, nemlig at der er jo, også mørket har en betydning. Mørket er jo forudsætningen, som Inger sagde, for lyset, altså det er jo simpelthen forudsætningen for, at vi, jeg skal lige se kontrasten. Og så kan vi gå videre til, så er det jo rart med den der, oplevelsen af livet, hvor, så vil jeg pege på stykke 17 i livets bog. Det er, på side, det er også på side 17 for, i de originale udgaver. Der siger han så til sandhedssøgeren, han kalder jo dem, der læser åndsvidenskaben, for sandhedssøger eller åndsforskere. Og der skriver han her, for at hjælpe sandhedssøgeren til at erkende, om han befinder sig ved den for ham særligt gældende rette kilde, vil det her være nyttigt at oplyse, at sådanne væsener, ting eller manifestationer, som er af særlig inspirationsværdi for et væsen eller sådanne realiteter, der kan virke som identiske med ovennævnte stimulerende basis, kendes meget let derpå, at de ved oplevelsen eller sansningen sender en strøm af varmebølger, en strøm af livskraft eller energi, en strøm af idéer, en strøm af længsel efter at repræsentere en større fuldkommenhed, en strøm af håb og tro på forsynet eller faderen, en strøm af guddommelig tilfredshed, harmoni og lykke, en uimodståelig kærlighedstrang eller forøget evne til at elske alt og alle gennem det pågældende væsen, der hvor det er i forbindelse med en eller flere af disse strømme, er dets rette plads i tilværelsen, og absolut kun der alene kan der være håb om, at individet kan tilegne sig de første svage tendenser af evnen til bevidst at opleve dets egen daglige tilværelse som en for det selv er forsynet reserveret og tilpasset guddommelig faderlig korrespondance eller tale, netop den eneste eksisterende form for indstilling af bevidsthed eller holdning over for livets oplevelse, hvorigennem det er muligt for individet at blive et med vejen, sandheden og livet, og dermed et med faderen og bevidst i guddommen. Det handler altså om at blive bevidst i guddommen. Og senere hen i livets bog vil jeg lige give den sidste haps, det er på side 209, Der går han jo helt, der ser han på helt i helikopterperspektivet, at fra vi er mineral, plante og dyr, og så er vi til vi bliver menneske, som dyrisk menneske, som vi er nu, og så på vej at blive rigtig menneske, så er det en opvågningsproces. Der siger han faktisk, at vi er sovende væsener, der er ved at blive vækket, også os mennesker. Især dyrene, og især planterne, og især mineralerne, vi er under opvækning. Man råber til os, så vi prøver, ligesom man vækker et barn om morgenen, der skal i skole. Ikke? Det er lidt det samme, der foregår. Ligesom, det skriver han herhenne, altså også i livets bog 1, ikke? Stykke 172, side 209. Ligesom et sovende væsen ikke kan høre, når man hvisker eller taler sægte, men derimod kun påvirkes af støj og højrystet tale, således kan væsenet i dyreriget heller ikke påvirkes af finere bevidsthedsnuancer, men
er kun modtagelig for en mere massiv eller opruskende påvirkning. Det er jo derfor, at det går voldsommere til i dyreriget, og det gør det jo også med os mennesker, når vi fører krig og alt det her. Det er jo buller og brag, ikke? Denne påvirkning består altså af alle de realiteter, som efterhånden af jordmennesket bliver opfattet som det onde. Dyret er således et sovende væsen, der skal vækkes. Når det er vækket, hører det både hvisken og sagte tale, hvilket i dette tilfælde altså vil sige dæmpende, afklarende, forfinende manifestationer. Når denne vækkelse er bragt til ende, er væsenet ikke mere et dyr, men et rigtigt menneske. I denne vækkelsesproces befinder jordmennesker sig altså i sidste stadium og har allerede begyndt at kunne høre eller sanse finere bevidsthedsnuancer. Disse nuancer kommer ind under begrebet religiøsitet. Mennesket adskiller sig altså fra det almindelige dyr ved at være kommet ind i en zone, hvor en religiøs side af livet begynder i dets bevidsthed. Denne religiøsitet er naturligvis af ganske primitiv art i de første jordmenneskestadier, og farvet med alle dyrevedets tendenser. Det var også det, vi talte om. Jeg tror, det var ingen, der havde nogen sang, eller en af de andre, fortalte nogle sammenligninger med ritualer og opmarseringer og alt muligt. Det er jo det, åndsvidenskaben, gudskelov, er fri for. Ceremonier og ritualer osv. Det behøver man dybest set ikke, siger Martinus, når man læser det her. Men er dog afvigende en for de samme væseners bevidsthedsniveau tilpasset mod modtagelighed for moral. Det vil naturligvis igen for de nævnte første stadiers vedkommende kun sige moral, der er stimuleret eller båret af den mørke udstråling fra det guddommelige skabeprincip. Og så kommer han ind på en hel masse med, hvordan man så vækker dyrene og menneskene osv. osv. Det vil jeg komme mere ind på her. Jeg vil bare tale om, at vi alle sammen har en meget forskellig livsopfattelse, livsbedømmelse, livsoplevelse. Og det er jo derfor, at han også opfordrer os til, Martinus, og siger i hans analyser, at det, som også flere af jer har påpeget, at det er derfor, det er årsagen til, at det er klogt at være tolerant. Fordi vi er jo på forskellige stadier. Men vi ved jo godt, at vi kan falde i og blive mega irriteret på nogle mennesker, vi mener, der burde handle ligesom os. Og det er jo virkelig idioti at tænke sådan. Men vi falder jo i. Og så er der nogen, der siger, at du læser åndsvidenskab. Jamen, hvorfor kan du handle sådan, når du læser åndsvidenskab? Du kender jo alle de der åndelige love, og alligevel gør du fejl. Og så vil jeg bare sige, det er jo ligesom alle os, lige fra vi var børn og gik i skole, så kender vi jo tyngdeloven. Vi lærte om den i skolen. Vi kender tyngdeloven, og så hvis jeg slipper den her, så falder alle ved, den falder ned på gulvet. Der er ikke en, der er i tvivl om det. Der vil aldrig stige op, vel? Den vil falde ned. Vi er helt sikre på det. Det er tyngdeloven. Vi har lært det i fysiktimerne, og vi endda kan måle det 9,1 eller andet per sekund osv. Tyngdeloven, selvom vi kender tyngdeloven, så falder vi. En gang imellem falder vi. Og selvom vi kender de åndelige love, så falder vi også en gang imellem. Det er jo klart. Vi skal jo lære at bruge dem. Ligesom vi skal lære at bruge tyngdeloven i den fysiske verden, så skal vi også bruge og lære de åndelige love, for ikke at falde på det moralske og det etiske og i vores væremåde. Og det er jo, som nogen talte om det med tankens kraft, der har været talt meget om tankens kraft i dag, også blandt andet. Og det er jo, som de gamle jøder skrev, var der for, hvad du tænker, for hvad du tænker bliver til dit ord, og hvad det ord bliver til dine handlinger, og dine handlinger bliver til din skæbne. Så det går helt vejen igennem. Men så vil jeg tale om det her med, han siger jo, at der er en verdenskraft, og det her tema, vi har lagt på det her, den her dag i dag, det er jo alkærligheden. Alkærlighedens videnskab. Det er jo alkærlighedens videnskab, vi beskæftiger os med. Det er det, Martinus selv kalder det. Han kalder det også åndsvidenskab selvfølgelig, men alkærlighedens videnskab. Og det, han siger i et foredrag, han giver det også andet ord, det er en verdenskraft. Og når vi står over for alle de her ubehagelige oplevelser, som vi alle sammen, han siger jo, at menneskene har udviklet sig. Hele menneskeheden, de har udviklet sig fra at være fjender med hinanden og slå hinanden i hovedet med en sten, eller en kæp, eller bruge en bue eller pil. Og nu er vi kommet helt op til at blive så dygtige, så vi kan lave atombomber og brintbomber, og vi kan udslætte, hvis vi fik lov til det, hele jorden mange gange. Men det siger Martinus for længe siden. Det er der drevet hånd om. Det får vi slet ikke lov til.
Og der er forsynet, de har helt styr på alt det der. Og der er masser af eksempler på generaler og alt muligt, der ikke har adlydt ordre, fordi ellers ville de nægte at trykke på knapperne og befyret og senere blev de hedret og sådan noget. Men der er masser af gange, man kan se meget tydeligt, at der er grebet ind på, hvorfor skulle de nægte at adlyde ordre, hvor de skulle have trykket på den røde knap, eller den grønne knap, eller hvad den har været. Man har ikke gjort det. Og derfor, men den omskabelse, den oplevelse af livet, der er jo nogle mennesker, en del af menneskeheden, den overvejende del, mener jo krig og oprustning er det helt rigtige. Og det er flertallet stadigvæk, langt flertallet. Hans Martinus siger et sted, at den oplevelse af livet, to tredjedel af menneskerne har, det er, at de kunne ikke drømme om at tænke på, at tilgivelse var en teoretisk mulighed. Det vil sige, to ud af tre på jorden kunne slet ikke tænke sig. De taler slet ikke om det, vi taler om i dag. Hvis vi satte dem derop, så ville de gå ud med det samme. De ville ikke høre på os. Fordi tilgivelse ville de slet ikke interessere dem, og de ville bare tro. Jeg kan huske en gang, jeg sad i min klinik, jeg var coach. Så sad jeg med en dame, og så ville jeg lave tilgivelse. Jeg lavede altid, sagde jeg altid, at de bad bøn, og så lavede jeg tilgivelsesøvelser med dem. I tusindvis af timer. Jeg kan huske en dame, der reagerede. Dig og alt og din forbandede tilgivelse. Hun var rasende over, at jeg kom med forslaget. Altså, det er slet ikke, man skal ikke tro, det er alle, der synes tilgivelse, det er en god idé. Eller de siger, at det fortjener ham eller hun slet ikke. Men det er jo også en meget god en, man hører af til. Men der ved vi jo godt, at vi gør tilgivelse dybest set, gør vi det for vores egen skyld. Fordi vi slipper noget. Når vi tilgiver en, der har trådt os over tæerne, eller fornærmet os, eller hvad der nu er sket, så gør vi det jo også for vores egen skyld. Vi gør det dybest set selvisk, vi gør det, fordi vi får sjælefred, eller får ro i sindet, at vi giver slip på den sten, eller det bånd, der er, vi har bundet os selv ind med. Og så er der jo, som Martinus siger, han gentager også i det der foredrag, der hedder livsoplevelsen, der siger han jo, at han henviser til Bibelen, og der er det med fårene og bukkene. Fårene, det er jo dem, der vil fred, dem, der vil kærlighed, dem, der vil alkærligheden, dem, der vil tilgivelsen osv. Og så er der bukkene. Men der står også i Bibelen, og det gentager Martinus, bukkene, står der, går jo ind til ledelsen. Så det vil sige, hvad menes der? Bukkene, det vil være mere krig og mere alt det der. Og så siger man, kommer han ind på det foredrag, det her med koncentrationslejrene. Det her, de frygtelige koncentrationslejre, man havde under 2. verdenskrig, hvor man prøvede at udrydde en hel race fra jordens overflade. Og de blev pinet under de aller værste tænkelige ting. Og der siger han, det er jo opsummeret for sent. Karma, der er opsummeret igennem mange, mange hundrede liv, tusind liv måske. Og så får det lige der koncentreret form, ikke? Og de mennesker, der kommer igennem sådan nogle voldsomme lidelser, som de mennesker er kommet i der, med tortur og jeg ved ikke hvad, tør dog snakke om det, de vil jo aldrig råbe hurra for mere krig. Og det kunne aldrig drømme. Når de bliver født næste gang, så er det nej. Så er det ikke der, vi skal hen. Så på den måde omskaber man jo krigerne til ikke-krigere, eller krigerne til pacifister. Det kommer helt af sig selv, liv efter liv, ændrer man sig simpelthen indstilling til tingene. Ikke? Og så kan man jo tænke på, og det er jo også det, Martinus, han kommer jo, ligesom I alle sammen, og det er jeg rigtig glad for at høre, I kommer altid med praktiske eksempler på, hvad kan man gøre i praksis? For åndsvidenskaben, den skal jo være praktisk, man skal jo bruge den i praksis, for ellers er den jo bare en teori. Så er det bare sådan en tabel, man kan have udenad. Eller man er dygtig til med matematik, eller man har aldrig bygget en bro alligevel. Man skal jo helst bruge det til et eller andet. Altså det, man kan, ikke? Og der siger Martinus jo, at det, vi kan gøre, det er jo først og fremmest i den daglige væremåde, at vi... man kan sige til sig selv, hvad har jeg gjort i dag, der er godt? Det kan man jo spørge sig selv om, som også nogen har sagt. Hvad har jeg gjort af gode ting? Og så kan man også sige, hvor jeg har handlet i dag? Hvor jeg er gået mod verdenslogikken? Han siger jo, der er en verdenslogik. Og så er der en lokal logik. En lokal logik, det er jo sådan en logik, hvor indbrudstyven siger, jeg bryder ind i et kontor og stjæler pengeskaber og løber med det, og jeg laver en genial plan. Og så der er der aldrig nogen, der opdager. Jeg stikker af med det. Og det er der nogen, der gør. Men det er jo, så siger man, selvom det er helt logisk, de har udtænkt hele planen, de har plyndret banken, og de har løbet med det hele, og ingen kan opdage det. Der er ingen spor, der er ingen fingeraftryk, der er ingenting. Ikke noget DNA eller noget som helst. Så siger man, at det er jo kun lokallogik. Fordi det er verdenslogikken, vil altid afsløre det. Det vil karmaen altid komme tilbage til dem der. Det kan være at tage et liv eller to eller tre. Så er de måske bankdirektører, der er en, der løber med hele deres bankbeholdning. Altså, det kan sagt, det kommer altid, der er altid payback time. Altid. På godt og ondt. Og så siger han, at man kan jo stille sig selv spørgsmålet. Hvad kan vi gøre for at blive
et fuldkommen menneske. Vi ved godt, det tager tid, men altså, vi kan jo hele tiden spørge os selv, hvad gør vi rigtigt, og hvad har vi gjort forkert? Og Martinus, han gjorde jo det hver eneste aften, før han gik i seng. Jeg ved det fra Tage Buch, der fortalte mig det, min gode ven der. Da jeg startede fonden, som vi nu er med i her, Helbert og mig, Bert og mig, som det startede Tage og mig og nogle flere i 2004. Det, der står bag alle udstillinger og alle de her ting. Han fortalte mig det jo, Tage Buch, hvor han talte meget med Martinus, og jeg har også hørt Martinus selv sige det i nogle foredrag, at han havde en stor bøn hver aften, sådan, hvor han takkede for alt, hvad der skete i løbet af dagen. Og det kan vi andre også gøre. Altså, tak for alt, hvad der er sket. Både det gode, også det knops, vi har fået. Fordi vi får nogle knops alle sammen. Jeg kender ikke et eneste menneske, der ikke har fået knops i løbet af livet. Der er nogen, der har lettere liv end andre. Men man kan jo ligesom tak for alt det, der er sket på godt og ondt. Så man siger, det var en læreproces. Det var en læreproces, og så videre. Og så brugte Martinus jo også meget taknemmelighed for de ting, der er sket. Taknemmeligheden er en meget høj energifrekvens. For det er også det, som vi taler om, Helbert og så videre taler om. Det med tankerne, når vi arbejder med høje energier. Taknemmelighed og hvad det nu er. Og der er masser af dyder, gode dyder der. Når vi arbejder med dem, så højner vi vores energi. Men det er ligesom, hvis vi kommer ned i de der pessimisme og sortsyn osv., de lave energier, så har vi meget svære ved at hive os selv op. Så det handler hele tiden om at komme op i de høje energier. Det er ikke altid let. Det siger jeg ikke, og jeg kan også selv, jeg har selv mødt meget modstand på mange måder. Så jeg kender udmærket til, at og der bruger jeg altid med det samme bønne. Fordi det er, hvordan skulle jeg komme igennem det? Og så det der, som også Tony sagde, kom ind i det stille rum, vær lige stille, og så mærke efter. Hvad kan vi gøre? Hvad skal passe på tiden, tror jeg? Nu er der et kvarter til pause. Var det ikke sådan, det var? Vi skal lige se, hvad der er her. Så ikke jeg står og tager hele tiden. Det må jeg ikke. Og skal se. Jo, jeg skal lige se en gang. Jo, jeg tænkte på, altså det han egentlig siger til sidst, og det vil jeg runde af med, før vi lige laver en kort dialog på et kvarter, så vil jeg sige, at Martinus siger, at det bedste, man kan gøre, det er vand som solen. Skinne på alle og alle, så meget man kan. Og det er det bedste, fordi det er det bedste råd, man kan give. Og så siger han, skin som solen og smelt isørkenerne i de andres fastfrostende bryst. Det er det ene, der han siger. Altså isørkenerne. Altså så må du bare skinne på de andre. Selvom du ikke er enig med dem, eller selvom der er, du bare prøver at gøre det. Det er det, han anbefaler. Og så tænker jeg lige ved runden af, men det er mig, der går videre også. Og så vil jeg gå videre med, jeg tænker, at vi lige tager lidt dialog og spørgsmål. Er I med på den?